Hej og velkommen til yoga. I den her video vil jeg gennemgå nogle øvelser, du kan lave stående på alle fire, som udfordrer balancen. Inden du går i gang, så sørg for at have enten en yogamåtte eller et tæppe, du kan lægge under dine knæ, så du kan holde til at stå på alle fire noget tid. Kommer du op og stå på alle fire. Knæene er nogenlunde samlet, og du har skulderbreddes afstand imellem dine hænder. Fingrene er godt spredte, og du kan mærke fundamentet under dine hænder. Og så kan du lige tjekke, om du står med overstrakte albuer her til at starte med. Det kan du gøre ved at lige prøve at bøje albuerne og komme albuebøjninger ud til siden. Så er der styr på det. Og så går vi i gang med den første øvelse. På en indånding strækker du dit højre ben bagud, og på udåndingen kommer du ned på alle fire igen. Indånding strækker det venstre ben bagud, og udånding ned på alle fire. Indånding strækker højre ben bagud, og udånding ned på alle fire. Og sådan fortsætter du med at løfte et ben af gangen. Og når du fjerner et af de fire støttepunkter, du har i arme og ben, så lad vægten blive fordelt ligeligt på de andre tre støttepunkter. Sådan så du føler, at du står stabilt, selvom du fjerner et ben. Så standser du øvelsen her. For jeg vil nemlig gerne vise dig en anden udgave af den. Der er nogen, de har det ikke særlig godt med at stå med strakte arme. Det kan være hårdt for håndledet. Så det du kan gøre, det er, at du kan placere dine albuer der, hvor dine hænder var. Og så har du hænderne nede i måtten her. Og så kan du lave lige præcis den samme øvelse, bare med hænderne på den her måde. Så på indånding strækker du dit højre ben bagud, og på udånding ned på alle fire. Indånding strækker venstre ben bagud, og udånding ned på alle fire. Sammen med det højre ben, sænker ned på udånding, og venstre strækker du bagud på indåndingen, og udånding sænker ned. Standser du også øvelsen her. Så strækker du igen armene, eller du beholder dine arme, hvor de var. Så nu vælger du, om du skal gøre det på den ene eller den anden måde. Resten af de øvelser, vi skal igennem her. Jeg vælger at gøre det med strakte arme. Men jeg vil vise dig en anden ting, du også kan gøre for at skåne din håndled. Du kan have fingrene peget ud til hver sin side. Eller du kan stå med knyttede hænder. Det er alle sammen forskelligt, hvad folk de foretrækker. Så find ud af, hvad der virker for dig. Til den næste øvelse her, så står du igen på alle fire på den måde, som du foretrækker. På en indånding strækker du din højre arm frem, tommelfingeren peger opad, og du strækker venstre ben bagud. Udånding sænker ned på alle fire. Indånding venstre arm frem, tommelfingeren peger opad, højre ben bagud, og udånding ned på alle fire. Indånding højre arm, venstre ben, udånding ned på alle fire, og indånding modsat. Sådan fortsætter du her. Igen fordeler du vægten ligeligt på den hånd og ben, der er tilbage i måtten, så du føler, at du hele tiden står stabilt, og det ikke vakler fra side til side.
kan fortsætte med at lave øvelsen på den her måde. Men du kan også gøre det, at du lukker øjnene. Så prøv at lave den med lukkede øjne. Så sker der ligesom noget andet. Hvis du ikke har lukket øjnene, så kan du enten kigge ned mellem hænderne, eller du kan kigge frem. Så er der en sidste variation. Så hvis du er mod på det, så kan du prøve at gøre det med samme arme, samme ben på samme tid. På indånding, så tager du nu din højre arm frem og højre ben bagud. Udånding ned på alle fire. Og indånding, venstre arm, venstre ben og ned på alle fire. Kan du prøve at gøre, se om det kan lade sig gøre. Og det gode ved den her øvelse, det er, jeg har lige vist dig nogle forskellige muligheder, så du vælger bare den, der passer til dig. Og så kan du lave den lige så længe du har lyst. Og så se om det gør noget godt for dig. Tak for denne gang.